Når du kommer her i NLP og Enneagram Aalborg, så er det mig, der har fornøjelsen af at byde dig velkommen. Den her virksomhed skabte jeg tilbage i 2007, og den blev skabt på baggrund af min egen passion for mennesker og for udvikling. Jeg startede selv min egen rejse og min egen uddannelse tilbage i slut 90'erne. Og undervejs på min egen uddannelse gik det op for mig, at det her var simpelthen noget, jeg ville leve af. Jeg fik så stort udbytte af det personligt, at jeg tænkte, det må simpelthen bringes videre til andre mennesker. Tænk, at vi kan skabe store forandringer i vores liv med kan man sige, forholdsvis enkle midler. Og jeg blev specielt grebet af NLP og Enneagrammet som sådan to parallelle redskaber, som jo selvfølgelig overordnet set har det samme sigte og støtter os i at skabe positive forandringer, men selvfølgelig gør det på hver deres måde også. Specielt er jeg meget glad for den kombination af de her to redskaber, fordi de ligesom bidrager med hver deres tilgang til udvikling og forandring. NLP og Enneagrammet er jo redskaber, som i dag bliver brugt til personlig udvikling, selvfølgelig personlig lederskab, ledelse, mentorarbejde, HR, coaching. I høj grad uddanner vi mange coaches her i vores hus. Men det kan en hel masse ting, og vi har udover uddannelser og kurser også mulighed for at tilbyde terapi og coaching. Og som et sidste spor, kan man sige, så bringer vi også udvikling ud af huset, kan man kalde det. Så vi så simpelthen en del ud i virksomheder, eller jeg gør, og formidler nogle af de her redskaber og indsigter til teams og virksomheder, sådan for at skabe bedre trivsel og samarbejde og kommunikation også i virksomhederne. Så er du også nysgerrig på, hvordan du kan skabe forandringer i dit liv, det kan være privat, personligt, professionelt, så kan det være, at du skulle kigge ind forbi en dag og tage hul på kursus eller uddannelse her i NLP og Enneagram Aalborg. Jeg ser frem til at byde dig velkommen.